Nogle morgener vil du måske helst tage bilen på arbejde. Eller cykle. De andre dage kan du tage bus, tog eller metro. Med et erhvervskort til offentlig transport bestemmer du selv. Med erhvervskort er der mange penge at spare. Du kan endda tage bilen på arbejde på gang om ugen og stadig spare penge. Erhvervskort er en fordel, hvis du har kortere end 25-30 km hver vej. Hvis du bruger bilen mindre end 1-2 gange om ugen. Hvis du i dag bruger klippekort mere end 4-5 dage om måneden. Hvis du i dag køber periodekort eller har abonnementsservice. Let og enkel tilmelding på moviaerhverv.dk.